I Wordpress er det relativt nemt at beskytte en side eller et indlæg med et password. Du skal blot finde den pågældende side og vælge lynredigere oversigten over dine sider eller indlæg. Nu skal du blot skrive et password i feltet adgangskode. Jeg skriver lige hemmelig kode. Sådan og trykker på opdater. Siden er nu beskyttet med et password. Jeg tester ved at trykke på vis. Her er siden, og den bærer som forventet over et uh, password. Jeg skriver hemmelig kode, og vupti-siden er synlig. Der findes forskellige plugins, der kan beskytte hele uh, dit uh, site. Uh, det kan du finde mere om på min liste over relevante plugins på min hjemmeside vj-dk.dk.